Hej, og velkommen til UKH TV. Jeg hedder Christoffer Lundberg, og i dag står vi ude i Knivholtskoven, hvor der bliver spillet rollespil. Det er Kai Bundvad og Sæby Fritidsklub, Bangsbo Fritidsklub og UGH. Og vi står her sammen med orken, Mathias. Mathias, hvad er du laver egentlig? Hvad? Ej, ved du hvad, det overgår ikke det her. Og vi står sammen med human Anton. Okay, Anton. Hvad laver I herude i skoven? Nakke de der grønne væsener. De grønne væsener, hvad er det for nogen? De der elver og alt det der. Elver og orkerne? Yeah. Ja. Hvad hedder det, I laver? Krig. Krig? Rollespil. Rollespil? Ja, okay. Hvor jeg ved, I har sådan nogle kiks på armene. Må jeg lige se, har du sådan nogle? Der. Hvad er det for noget? Gilder med smaden, så. Når man smader dem, så hvad skal du så? Så er man død. Er man så død? Ja. Og hvad skal man så? Over at have en ny kiks. Og hvor kan man hente kiks henne? Over ved ens base, så kommer der den. Ens base, så det vil sige, I har alle sammen orker, elver og humans. I har hver sin base? Ja. Okay. Er der noget med, at der går nogle healere rundt os? Passer det? Ja. Jeg tror, der går to rundt. Der er en, der lige går forbi dernede. Okay. Sådan en base der, ikke også? Er der noget specielt ved den? Nej. Det er der ikke? Jo, der er fire. Faner der noget? Fire faner? Nå, hvad skal man med de faner? Gælder med erobre dem. Skal man erobre dem fra de andre hold? Vi både tager 11 ja. Lad mig lige høre. Hvordan står det til med jer humans? Ikke så godt. Ikke så godt? Hvad vil det sige? Vi har mistet alle fire faner, mand. Begge runder? Nej, ikke begge runder. Ah, okay. Det var godt. Men det første runde havde vi to tilbage. Sådan. Men anden runde? Ja. Der gik det ikke så godt. Så fik vi en masse. Okay. Tak skal du have, Anton.